Samuel. Vi samler ikke så langt. Okay. Og vi skal spille Scary Shawarma King. Yes. Jeg har der kommer en ny. Mm. Så lad os bare komme. Jeg tager en. Oh my god. Så tag long shift. Du bliver fuld. Det er fint. Så. Og jeg går med uden lyd siden. Jeg går med led, så. Ja. Og har I hørt, at der kommer sådan nogle nye? Og se her. Så her er der alle de updates. Så lad os bare begynde. Vi har aldrig spillet det her nye update. Mm. Det ser helt normalt ud. Ja. Og hvis der sker noget skævt, så skal vi gøre det. Jeg skal bare tutorialen. Hvad sker der her? Employee of the Week? Nej, jeg skal være det på Employee of the Week. Ah. Nå. Okay, jeg tænker lige helt ind og starte med at købe noget. Det er så dejligt. Det er 6. Hvad? Det er 67. Det er ikke Darwin! Prøv at lave hende her. Oh, Fuck. faktisk, hvad sker der? Hvorfor sker det igen? Hvorfor sker det faktisk igen? Hvad sker det her? Ja. Hvad sker der? Det har ikke sket nogensinde. Hvorfor siger jeg igen? Det power er ikke gået out. Det kan ikke være en af os, der slukker tænder. Jeg tror, det er hende der. Hun har sin telefon fremme. Det har jeg aldrig set en gøre. Hvad skete der? Du skal tage lyd på! Tag lyd på nu, hvis det sker igen. Det tror jeg ikke, det Hun satte det på sin telefon. Det feel good. Okay. Fuck no. Jo. Fuck. Kig på security. Kig på security. Nej, kig nu på security, så de kan også se det. Kig på det security! Fuck. Hvad sker der? Hvad sker der faktisk? Prøv lige så at gå ud og så åbne. Vi åbner lige her, så. Jeg er faktisk bange. Hos mig, vi åbner lige her. Nej, så skal du ikke. Hvad sker der? Det er mit tæppe! Det er mit tæppe! Oh my god, Rob. Giv mig den der! Havde han lige blod på, eller hvad? Havde han ikke blod på? Fuck. Du kan ikke tage mit død! Bro, det plejer ikke at ske. Aldrig. Lad os prøve at åbne igen. Fuck. Hvad fuck er det der? Hvad fuck? Det bliver ikke nødt. Vi har ikke søgt nogen! Musikken stopper. Fuck. Hvad siger der nu? Nej, kig. Nu er han bare der alene. Så prøver vi at lykke igen. Hvorfor er jeg så bange? Hvorfor er vi så bange? Jeg har næsten kun fået ham før. Hvad? Vi venter lige, venner. Nej, kig. Jeg skal nok åbne. Og jeg skal tage facecam på. Okay. Du er bange for en bil. Det er true. Det er snart. Nej. Nej. Jeg tror, vi skal... Vent lidt. Nej, okay. Gå lige væk fra mit store hoved. Okay. For nu af kigger vi her, så I kan se det. Nu går du bange. Det er fint, hvad?
Okay, vi gør lige sådan, der er klar, Men venner. hvorfor er han så høj? Kig nu. Jeg kigger ned, jeg kigger ned, jeg kigger ned. Se. Det her er mit tæppe, og det der er din. Kost Sorry, noget. I didn't mean to bother you. I'll go. Han er den sødeste. Okay, han var den sødeste. Og normalt kan man se, tror jeg. Men han er vokset, okay. Okay. Jeg tror ikke, du er det, der forklarer det. Jeg ved ikke. Jeg køber lige noget. Jeg er faktisk bange. Det er smart. Kan I høre det? Ej, prøv nu bare at tage det op, så de kan høre alt, hvad der sker. Jeg ved det faktisk rigtigt. Nej, det er mest rigtigt. Jeg skal da lige der. Jeg prøver lige at gå op igen. Nej. Fuck. Det bliver ikke. Jeg var bange for det. Det var bare telefonen. Nej, telefon. Jeg fik at tænke ned. Hey. Hvad sker der? Hi, what's your order, please? Nu lyder som en dreng. Stop! Luk det fucking! Great, thanks. Jeg kan kigge lidt. Jeg skal ikke kigge derhen. Seriously, Jeg kigger Okay, jeg går under mit tæppe. Jeg ser det. the window closes right in front of me. Okay, prøv at høre, prøv at høre. Så prøv at åbne. Hvad sker der? Hun er væk. Bra! Hun er væk, men den der er vokset, ikke? Nej, jo, den der vokser. Ikke. Hvad sker der? Vent. Want your warm-up and soda? Jeg skal lige kigge, hvis han har blod på. Jeg kan fange det. Vent, prøv at kigge på kameraet. Okay. Jeg kigger. En pige. Hvad er det, en pige? Angelina er du som en dreng. Eller det er bare mig. Prøv at se der. Der hun har en hestehale. Men guys, prøv at se. Der har en hestehale. Der ligner den pige. Men bro, Vent. så du ikke lige, hvad der skete der? Den skiftede position. Er det sås eller ikke sås? Prøv lige bare at kigge sådan der. Lad os bare sidde og vente i noget tid. Han gør det lige næsten. Jeg ved faktisk ikke, hvis vi skal surfe ham eller ikke. Undskyld venner, hvis det er kedeligt. Jeg er nemlig bare lidt for bange. Jeg prøver at lukke. What's wrong with you? Okay, han går op. Han er vokset. Ja. Fuck dig. Fuck dig. Hvad er det det? Der er ikke hoppet igen, bro. Hvad mente du? Hvad mente du igen? Hvad mente du med igen? Nå, ja. Gå hen til den. Du går hen til den. Og blev væk. Jeg blev væk. Flyt dig. Kan du lade mig at skubbe den her? Please. Jeg var klar. Jeg mente faktisk, at jeg så Okay, det var faktisk sjovt. Det var faktisk sjovt. Men kan du ikke please? Slap af, bro. Vent. Ikke lige vel. If you hate me, I I'm gonna love take your you. love. Men hvor mange minutter er der gået? 14. Skal vi surfe med eller ikke? Det ved jeg ikke. Jeg tror, vi skal ligge. Prøv at ikke surfe ham. Jeg skal have mit tæppe ved mig. Og det er faktisk vores anden gang spiller det her spil. Ja. Men der var der ikke det her update. Ja, så vi ved faktisk ikke så meget. Og vi ved ikke, hvorfor der er den der monster. Men det er lidt mærkeligt, den der monster der. Ved du? Hvad? Kig bag dig, bro. Kig bag dig, bro. Ja, bro! Hvorfor er han der? Det er grund af, de har surfet. De er forkert. Og hvad ved du det? Kom med,
Lukket. Fuck, jeg var det. Never gonna let you cry. Never gonna say goodbye. Sådan. Ikke mig. Så hvorfor skreg du der? Hvorfor skreg du der? Det skete. Ew. Det var bare ikke. Okay, så tror jeg på. Never gonna let you cry. Hvad har du i din mærkelige taske? Men det er op i teltet. Jeg går til. Ej, jeg glemte min tandpaste. Au, au, ja. Der sov du. Godnat, venner. Guys, shit. Twinkle, twinkle star. Jeg tror, det er fordi, vi skal... Okay, det er Victoria, der styrer lige her. Du vender sig. Ja. If a thick fog appears, do not go outside. Okay. Det minder mig faktisk om noget. Når jeg har ikke mere penge. Once you're over, please, and make it quick. Så lukker vi. Og så kigger vi ikke. Og så er jeg bange. Billy, I was ready to pay 150 and you just shut the window. Nej. Kom herhen. Vent lige, jeg bruger mit hus. Han er nede igen. Hey, one shawarma, please. You're out for a lead walk. Honestly, it's keen to scary out here at night. Okay, vi ses. Where will shawarma Noget work sammen. with? Hvad laver du? Du skal ikke. Hvorfor tager du min screenshot? Guys. Just a moment, it'll be Wow. all right. I'll wait. Jeg skal ikke selv. Okay. FK og sammen. Til den forkerte. Nå, men så vi ses. Okay, kom lige tilbage. Skal de ringe til piger igen? Ja. Jamen, så har råber jeg.